inexcusable. Ou invisible. C'est quand même goddamn. Mais quelque part. Ah, c'est que les belles normales, non? Mais c'est que t'aimes pas. Oh, elle nous faut qu'elle. Ah, c'est pas ce qu'on parce que elle, t'es ma canne. Est-ce qu'on est des mecs russes comme crainte de nil? Ah, c'est pas ouf, t'as. Mais c'était drôle, t'as. Mais ça, les mines, c'était l'île, puis de ce monde, le vert. If it is what you want, it's worth it all. Ou invisible. C'est pas ce qu'on elle dit que. So I can know. And screw it, was getting smarted. Mindste smule af det er rigtigt nok til at kunne få point ud af det. Det er det, det handler om. Så husk det. Så er vi færdige med den første eksamen i systemudvikling. Og lige nu så ved jeg ikke, hvad jeg skal føle. Altså lige nu så føler jeg mig ekstremt vågen på grund af kaffen. Der er det, det er ikke så godt at så drikke kaffe om morgenen. Det er det ikke. Fordi at jeg føler mig virkelig vågen lige nu. Jeg føler mig virkelig vågen lige nu, og så har jeg bare lyst til at gøre alt, selvom der ikke er så meget at gøre ud over at læse. Men hvis jeg skulle ligesom komme med min perspektiv, eller ændre, hvis jeg skal kigge ind i mig selv og se, hvordan det er gået, så vil jeg sige, at det er gået sådan rimelig ikke så særlig godt, fordi at jeg har prøvet at forklare, eller jeg kan godt få det til at fungere, altså jeg kan godt ligesom få det til at se, hvad for nogle forskellige patterns, eller mønstre man skal bruge, og hvad for nogle ting man skal gøre. Men problemet er, at jeg ikke kunne få det ned på papiret. Det var der, hvor problemet lagde. Jeg kunne sagtens tænke det, men jeg kunne ikke gøre det. Jeg kunne ikke skrive de forskellige ting ned. Og jeg tror, jeg er virkelig ondt i maven lige nu. Jeg ved ikke, hvorfor. Fordi jeg har også været syg de sidste par dage. Jeg tror, jeg har haft influenza i hvert fald. Og jeg svedte virkelig rigtig meget eller her i går. Så jeg er virkelig... Jeg er ikke syg, men jeg er meget lidt syg. Og så var jeg syg. Men mega syg de sidste... her i ferien. Op til her i dag. Så... Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre nu, men jeg tror i hvert fald, jeg skal gå ud og, eller jeg ved, jeg skal ud og købe nogle forskellige ting til, til her i den her uge og den her måned. Ellers så i morgen, så er der jo en hjælpedag til algoritmer og datastrukturer. Så det skal jeg prøve så, ligesom også have hjælp til her i morgen. Ellers så vil jeg i hvert fald prøve at se, om jeg kan... prøv at se, om jeg kan se, hvordan det går med mig selv. Hvad det siger. Jeg skal lige prøve at se, hvad for nogle ting, jeg skal hjælpe med. Jeg ved i hvert fald en ting, jeg skal hjælpe med. Det er, hvordan man bruger master recurrence, jeg kan huske det, mastermetoden til at finde de forskellige recurrences. Og hvordan man finder de forskellige store O, A og theta A og så videre. Det vil jeg også lige finde ud af, hvordan man gør. Det er det eneste, jeg mangler. Ellers så har jeg rimelig godt styr på de andre, fordi dem havde jeg jo godt styr på hele semesteret igennem. Og det var læreren også fin med. Så det skal i hvert fald, ja, det behøver jeg ikke at have så meget styr på i forhold til de der recurrences, som det hedder på engelsk. Jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk. Men i hvert fald, som jeg sagde før, hvis jeg absolut skal bestå, så er det sikkert 02 eller sådan noget. Men jeg havde virkelig mange ambitioner. Jeg havde virkelig mange gode tanker, men jeg kunne bare ikke få dem til at skrive ned, og det blev hele tiden forvirrende. Det tror jeg, der er problemet ligger. Ellers så ja, så gik det ellers sådan rimelig fint, tror jeg. Jeg ved det ikke, men nu ser vi. Jeg tror, nej, jeg tror ikke, det gik fint. Det tror jeg ikke. Nej, for at være helt ærlig. Jeg tror ikke, at det er gået fint. Det er det ikke. Hvis jeg absolut skal bestå, så er det sikkert 0-2. Eller det næste trin, det er 4 sikkert. Er det ikke? Jo, det er 4. Jeg tror, det er sådan, det fungerer. Ellers så ser vi på det. Jeg vil ikke lige lave nogle videoer her på de næste par dage. Inden, jeg vil først lave den på selve dagen, når jeg skal til eksamen. Så ja, vi ses til næste gang. Peace!